Så hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er vores boy Brick her, og i dag skal vi tjekke officielle billeder ud af nogle helt nye Juni Ninjago sets. Og ja, de her sets passer både til Dragons Rising sæson 4 part 2, og så passer nogle af de her sets også til Ninjago Legends. Og jeg kan allerede sige på forhånd, at jeg synes virkelig, at mange af de her sets er rigtig fede, så jeg glæder mig rigtig meget til at tjekke dem ud i dagens video. Og ja, inden vi lige kommer 100% i gang med den her video, skal det lige siges, at lyden måske ikke er så god, og ja, det er simpelthen fordi, jeg bruger en anden mikrofon, fordi jeg ikke lige har mit normale headset på mig. Så ja, I må lige leve med, at lyden måske ikke er lige så god, og at den er en lille smule anderledes i forhold til, hvad den plejer. Og det mindste sæt i den her helt nye wave er sæt nummer 71862, Lloyd's Dragon Mech Battle Pack. I det her sæt får man 81 klodser med, og det kommer til at koste 90 kroner inde på Legos hjemmeside. Så vi har allerede fået okay mange af de her Ninjago Battle Packs før, og jeg tror, at det her det er nummer 4. Og jeg synes, at de her sets er nogle rigtig fede sets, fordi at det er en virkelig billig og god måde at få nogle rigtig fede minifigurer på. Og ja, derfor synes jeg faktisk også, at vi skal starte med at snakke om de minifigurer, man får med i det her sæt. Så for det første får man en Loyalist med som skurk i det her sæt. En okay fed minifigur, også en okay minifigur, hvis man gerne vil sådan, ja, army build nogle af de her Loyalist. Og så får man Jay og Lloyd med i de her dragesuits, som vi også så i den sidste Ninjago-bølge. Og ja, overall kan jeg rigtig godt lide de her suits. Jeg elsker virkelig, at de har alle de her sådan skæld, og ja, at de her suits skal forestille, at ninjaerne er drager. Man får Lloyd med dragemasken, og så får man Jay uden dragemasken. Jeg synes, det er lidt fæsent, at vi har de her figurer, der ikke har deres dragemasker, men det er vel fint nok. Og ja, Jay har simpelthen også de her helt nye moldede kløer, som ser virkelig fede ud. Når det kommer til selve buildet, så minder den her mech meget om den her, vi så til Kai i sidste bølge. Men det har det egentlig fint nok med, fordi jeg synes, det er et rimelig fedt koncept, at det sådan er en mech blandet med en drage. Men altså, den er virkelig ens med den her Kai mech. Altså, den har bare et andet color scheme, og så bruger den et par andre pieces. Og jeg elsker især de her vinger, den her mech har. Og jeg så synes jeg også, nogle af de her spikes og den her gennemsigtige grønne hale også ser rigtig fed ud. Det næste sæt, vi tjekker ud, guys, er sæt nummer 71836, Sylvan and Grimtag Dragon Beast. I det her sæt kommer man til at få 232 klodser med, og så kommer det til at koste 180 kroner. Så det er rigtig fedt at se, at det her sæt er sådan her et villain sæt, altså at vi har et fartøj, eller ja, lige i det her sæt, et væsen, der passer til en af skurkene, fordi ja, det ser vi bare ikke så tit i Ninjago, så ja, hver gang det sker, synes jeg, det er rigtig fedt. Og jeg synes også virkelig, at det her sådan drage-based ser sindssygt fedt ud. Altså det sådan, ligner lidt sådan en form for skeletdrage, blandet lidt med et næsehorn, eller måske også endda en mammut med de her sådan stødtænder. Og jeg synes bare virkelig, at det her build ser rigtig fedt ud. Jeg elsker virkelig det her sådan moldede hoved, den har. Og ja, det er også rimelig fedt, ja, med de her 4 stødtænder, der stikker ud. Og jeg synes også, at color schemet er rimelig fedt med det hvide, og også noget af det her mørkerøde. Og generelt kan jeg rigtig godt lide den her sadel. Og ja, det ligner også lidt af det her sådan Dragon Beast, har noget rustning på. Vi har også en rigtig god minifigur selection. For det første med Kai, hans fulde dragesuit. Både med vinger og med hætten og med halen. Altså jeg synes virkelig, at de her dragesuits er fedest, når ninjaerne har sådan alle de her accessories. Så får man også Nia med. Hun har bare sit suit uden hætten. Og så har vi den her helt nye skurk, som hedder Sylvan. Og jeg ved ikke helt, om jeg siger hans navn forkert, men i hvert fald er det sådan her en tiger, ligesom Lord Raz. Så det synes jeg er virkelig fedt, især fordi jeg elsker virkelig det her moldede hoved, som den her figur har, og som Raz selvfølgelig også har. Og jeg synes også virkelig, at prinsene ser rigtig fede ud. Og han har også det rigtig fede rustningpiece. Og så også sådan her en sværholder på siden. Altså sådan et bælte, der kan holde et sværd, som er en vild fed ny accessory. Nu går vi videre til næste sæt, som er sæt nummer 71864. Kai and Cole's Combiner Vehicles. I det her sæt kommer man til at få 394 klodser med. Og så går det her sæt til at koste 270 kroner. Jeg synes, at det er 2 okay fartøjer, vi har til Kai og Cole i det her sæt. Altså, de har i hvert fald en rigtig god størrelse i min mening. Men det er også så, fordi at jeg er en lidt større fan af de her lidt sådan mindre fartøjer. Jeg synes ikke, de her sådan store, oversized Ninjago fartøjer er det fedeste, så derfor synes jeg,
at de her ser rigtig, rigtig fede ud. Og jeg synes også bare, at de har nogle fede designs. Jeg kan især rigtig godt lide den her bil til Kai. Det ligner lidt sådan en beach buggy, som jeg rigtig godt kan lide. Og ja, Coles motorcykel er vel også okay, men jeg synes helt klart, at den her bil til Kai er federe. Og ja, så er der faktisk også en okay fed play feature i det her sæt, som er, at man kan tage bagenderne af de her biler, og så kan man simpelthen bytte dem ud med hinanden. Så for eksempel kan Coles motorcykel få bagenden af Kais bil, og ja, Kais bil kan få bagenden af Coles motorcykel. Så ja, det er en okay fed lille feature. Ikke sådan noget, jeg synes, der er vanvittigt, men minifigurerne i det her sæt er også temmelig fede. Vi har Kai og Cole i deres dragesuits. Og ja, så får man også det her ismonster med som en minifigur. Og ja, det er også et virkelig fedt monster, synes jeg. Især fordi, at den har det her helt nye molded sådan hoved, som ser virkelig vanvittigt ud. Nu går vi videre til et 4+ sæt. Og ja, det her sæt er sæt nummer 71865, Saints Ice Dragon Battle. I det her sæt får man 141 klodser med, og så kommer det til at koste 350 kroner. Så fordi det her det er et 4+ sæt, er det selvfølgelig virkelig simpelt, og ja, derfor synes jeg virkelig ikke, at det her sæt er særlig fedt. Altså, jeg kan virkelig ikke lide det her sæt, hvis jeg skal være helt ærlig, men jeg synes til gengæld, at den her slange, man får med, er rimelig grineren. Altså, den ser rimelig sjov ud, og den har også en rimelig sjov play feature med, at ja, sådan, halen kan gå fra siden til siden. Og ja, den her isdrage ser vel også fint nok ud, altså. Det er jo et 4+ sæt, så i forhold til det er et 4+ sæt, synes jeg faktisk, at den ser fin ud, og den har også et okay fedt molded hoved med et rimelig fedt print. Og ja, vi har også nogle okay minifigurer i det her sæt. Altså vi har for det første Zane i hans dragesuit, som er rigtig fedt. Det er især fedt, at vi får ham her med hans dragehætte. Så har vi Sora. Og så har vi faktisk 2 sådan halv-exclusive minifigurer, fordi ja, her har vi simpelthen 2 asset-monstre. Og ja, i stedet for, at de har de her haler, altså de her slangehaler, så har de simpelthen ben i det her sæt. Og ja, de her ben gør dem så simpelthen exclusive. Og ja, det er også nogle okay fede minifigurer. Jeg har ikke rigtig så meget at sige om dem. Så nu springer vi videre væk fra det her sådan rimelig dårlige 4+ sæt, og går videre til sæt nummer 71868, Wildfire's Transforming Dragon Mech. I det her sæt kommer man til at få 821 klodser med, og det her sæt kommer til at koste 800 kroner. Så jeg synes, at det er rigtig fedt, at vi har et build eller et sæt, der passer til en af de nye ninjaer, som selvfølgelig er Wildfire i det her sæt. Og ja, det er faktisk også rimelig fedt at se, at man kun får nye karakterer med i det her sæt, og ikke nogen af de gamle ninjaer. Det er rimelig sjældent, vi ser det, så det synes jeg er en rigtig god ting ved det her sæt. Og ja, selve dragen ser også rimelig fed ud. Jeg må indrømme, at jeg er en lille smule træt af de her store Ninjago-drager, men jeg synes stadig, at den ser rigtig fed ud. Og ja, den har et rigtig fedt color scheme med den normale røde, det mørke røde, og så især det her sandgrønne. Altså, det her sandgrønne passer bare rigtig godt ind, synes jeg, til det røde, og passer godt til Wildfires color scheme. Den kan selvfølgelig også lave sig om til en mech, den her drage. Altså, det er den store play feature i det her sæt. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg ikke, at den her mech er så fed. Altså, jeg synes, at den ser en lille smule underlig ud, og det er virkelig bare ikke noget for mig. Så ja, det er helt klart dragen, der er det fedeste. Vi får også nogle okay fede minifigurer i det her sæt. For det første har vi Wildfire med et helt nyt ninja suit, som er en rigtig, rigtig fed minifigur. Jeg kan rigtig godt lide det her nye suit. Og ja, det er også virkelig fedt, at vi både har et glad og et surt ansigt til hende, fordi det passer meget bedre til hendes sådan personlighed, som vi ser i showet. Så får man også Aaron og Sora med i det her sæt. Aaron har det her suit på, som vi så i sidste bølge, og ja, Sora har desværre hendes stormsuit på. Så ja, hun har ikke fået et nyt suit, som er lidt ærgerligt, men det er stadig en rigtig fed minifigur. Så får man også et asset monster med i det her sæt. Den her gang har den slangehale, og jeg elsker virkelig det her molded hoved, det her monster har. Og ja, så får vi også den her helt nye Beatrix minifigur med i det her sæt. Jeg elsker virkelig det her robotøje, hun har. Generelt har hun bare en masse sådan robotdele på hendes krop. Og så sidst, men ikke mindst, får man også det her rigtig fede ismonster. Så har vi endnu en gang et Land Bounty sæt. Det er sæt nummer 71869. Ja, som jeg lige sagde, Land Bounty. I det her sæt kommer man til at få 1214 klodser med, og det her sæt kommer til at koste 1100 kroner. Så jeg må indrømme, at jeg er en større fan af det originale Land Bounty, men jeg synes stadig, at det her sæt ser fedt ud, og ja, det er et rigtig fedt sådan nyt take på et Land Bounty. Altså det ser anderledes ud og mere unikt ud, og det har sådan lidt mere, synes jeg, måske et sådan Dragons Rising set vibe. Så ja, selve buildet er rigtig, rigtig fedt. Jeg kan rigtig godt lide de her sådan kæmpe offroad hjul, og jeg elsker også virkelig, hvordan sådan selve buildet har sådan lidt en skrå vinkel. Det er også rigtig fedt, at der både er plads til minifigur op på dækket, men så også nede under, hvor vi også har den her rimelig fede sådan gennemsigtige blå glasrude.
Og ja, så er der også en rimelig stor play-feature i det her sæt, som er, at man kan dele det her bounty op i 3 dele. For det første kan man tage hele overdelen af, så det bliver lidt mere om til et svævende fly og minder lidt mere om et standard bounty-sæt. Og så nedenunder kan man både lave det om til en motorcykel og en sådan her beach buggy bil. Og jeg må indrømme, at jeg synes, at den her bil ser fedest ud. Når det kommer til minifigurerne, får man for det første Lloyd med i hans sådan fulde dragesuit, som er rigtig, rigtig fedt. Så får man Nia, Jay og Zane med i deres dragesuits uden deres dragehætter. Også 3 rigtig fede minifigurer. Og så som skurken i det her sæt får man et exclusive lava-monster, som minder meget om ismonstret. Altså den har det samme moldede hoved, men den har selvfølgelig et andet color scheme. Og så får man det her Acid Monster med endnu en gang. Så nu tjekker vi det første Lego Ninjago Legends sæt ud. Det her det er sæt nummer 71871, Battle at the Dragon's Blade. I det her sæt kommer man til at få 1016 klodser med, og det kommer til at koste 800 kroner. Så det her sæt og de 3 sæt, vi skal til at tjekke ud, passer alle sammen til Ninjago Legends. Og jeg tror, de kommer til at passe til nogle nye shorts, der kommer ud senere på året, som kommer til at hedde noget med Dusk Fall. Og ja, fordi jeg ikke har set de her shorts, aner jeg faktisk ingenting om de figurer, eller hvad det her sæt, eller hvad de her sæt passer til. Men jeg synes stadig, at det her sæt ser okay fedt ud. Altså jeg kan rigtig godt lide det her store drageskelet med den her katana, der stikker ned i. Altså det ser sindssygt fedt ud. Det ligner et rigtig fedt displaypiece. Til gengæld er jeg ikke den største fan af, at vi har sådan den her drage og den her mech stående ovenpå. Men det gør ikke sådan ufattelig meget, fordi det er selvfølgelig vildt nemt og tage den her drage og den her mech af. Og jeg synes faktisk, at den her drage og mech ser fed ud for sig selv. Altså den her drage har et rigtig fedt color scheme med noget af det her sandgrønne, og den har også det her virkelig fede moldede hoved. Og ja, så har vi også den her mech til den her Oni, som også ser rimelig fed ud. Kan godt lide color schemen af den her mech med det mørkeblå og det hvide og det røde. Og ja, den har også det her rimelig fede sværd. Vi har også nogle rimelig specielle minifigurer i det her sæt med de her sådan helt nye elementarmester eller ninjaer. For det første har vi ham her, der hedder Jin, som har det her røde og sorte color scheme. En virkelig fed minifigur. Han har noget rimelig fedt armprinting. Også en rigtig fed hætte med de her horn. Og jeg gætter på, at han er en form for ildmester. Så har vi Mira, som enten kunne være en vand- eller lynmester i min mening. Hun har et rigtig fedt hættepiece med det her hår, der stikker ud. Så får man også Master Evo med i det her sæt. Og jeg gætter på, at han enten er en is-elementarmester, eller er han en sensei. Han er også en rimelig fed minifigur. Og så får man den her Oni Warrior med i det her sæt. Og ja, den her Oni ligner slet ikke de her andre Oni'er, vi har set i showet og i sets før. Men den ser rigtig fed ud, især med sådan den her moldede hjelm. Det næste Legends sæt, vi har, er The Twin Titan Mechs. I det her sæt kommer man til at få 1707 klodser med, og det kommer til at koste 1200 kroner. Så det her sæt er ekstremt fedt i min mening, og helt klart det bedste sæt i den her bølge. Så for det første er det rigtig fedt, at vi både har en Titan Mech til Kai og Nia, fordi det har vi ikke fået før, og det manglede vi lidt i den her Titan Mech Collection. Og ja, så synes jeg også bare, at de her mechs ser ekstremt fede ud. For det første elsker jeg virkelig sådan, hvor sleek Nias mech er, altså hvor sådan tynd den er. Den er virkelig fed med de her sådan vinge jetpack tingen. Og ja, så har den også det her rigtig fede spyd og et rigtig fedt color scheme med det mørkeblå og det hvide. Kais mech har selvfølgelig også det hvide, fordi ja, det er det her, vi ser på Titan Mechs. Og ja, så elsker jeg virkelig, hvordan den er mørkerød. Det ser sygt fedt ud. Og ja, den er sådan lidt mere ligesom en tank Kais mech på den måde, at den har den her sådan kæmpe kanon og sådan de her sværd, der stikker ud af hænderne. Man får også en stand med, altså kun én, som jeg synes er lidt ærgerligt, fordi det ville have været fedt at få en stand til begge mechs, men i det mindste har vi én stand. Minifigurerne er også rigtig fede i det her sæt, for det første med Kai og Nia i de her sådan helt nye robotpilot suits. De ser rigtig fede ud med det her gunmetal grey, men så får man simpelthen også ekstra hoveder og hætter, så man kan få de her 2 figurer til at være Jin og Mira i stedet for Kai og Nia. Og ja, så får man endnu en gang en af de her Oni-krigere, men den her gang har han noget lillet hud. Så det sidste sæt, vi tjekker ud for dagens video, er sæt nummer 71872, Ultra Dragon Battle. I det her sæt kommer man til at få 2178 klodser med, og det kommer til at koste 1600 kroner. Så det her sæt må jeg virkelig indrømme er ekstremt fedt. Altså, det ligner bare et sindssygt displaypiece, især fordi det forestiller den her sådan kæmpe Ultra Dragon, der står på 2 ben, kæmpe mod The Great Devourer. Altså, det ser
virkelig sindssygt ud, og jeg elsker virkelig den her sådan bunden, som det her sæt har. Altså jeg elsker virkelig, at vi har The Great Devourer, der kommer op for jorden, og den her sorte kant hele vejen rundt, og jeg generelt også bare sådan, ja, at jorden sådan nede under dragen er helt smadret. Det ser virkelig fedt ud, og ja, den her drage ser også virkelig ekstrem ud. Altså, jeg elsker virkelig dens color scheme med det hvide, det sorte og det guld. Det er også virkelig fedt, at den har alle de 4 hoveder med alle de ikoniske elementer, og den har også de her ekstremt fede kæmpe vinger, og ja, så ser det også bare fedt ud, at den står på 2 ben. Og ja, så når det kommer til The Great Devourer, så den her slange også bare virkelig ekstrem ud. Den har et rigtig fedt color scheme, og den ligner bare virkelig godt The Great Devourer. Så ja, det er et sindssygt display piece i min mening. Minifigurerne igen i det her sæt er også rigtig fede med Jin, Miro og Nate, som er en ny karakter i det her sæt. Jeg tror, han skal forestille en jordmester. Han ser rigtig fed ud med det her sådan climber rustning piece og med den her sorte hat. Og ja, så får man simpelthen også en Oni general med i det her sæt. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber selvfølgelig, at I synes, den var sjov og fed at se. Undskyld, hvis lydkvaliteten ikke er lige så god, som den plejer. Det må jeg altså lige undskylde. Men jeg har simpelthen glemt mit headset, som jeg plejer at bruge nede på min efterskole. Og jeg gad rigtig godt at få den her video hurtigt ud til jer guys derude. Og jeg er også undskyld, hvis den blev en lille smule lang. Men i hvert fald, hvis I synes, den her video er fed og sjov at se, må I meget gerne overveje at smadre den like-knap. Og subscribe til kanalen, så jeg bliver virkelig taknemmelig. Og ja, så håber jeg ellers bare, at vi ses i næste video, guys.